tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gjelding og Hammershus kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år, nu har charme og udsyn og bølgende hår. Hvis vi favner den verden, vi ikke forstår, så kan verden af i morgen blive bedre end verden af i går. Hej og velkommen til Sigurd fortæller Danmarks historie. Direkte her fra Nationalmuseet, og i dag med den fantastiske historie om Danmarks guldalder. Vi er stadig her i enevældsperioden og guldalderen. Ja, nu skal jeg fortælle dig en hel masse om, hvad der skete i guldalderen. Måske kan du huske guldhornene herovre, som jo er tilbage fra Danmarks oldtid. Og guldhornene, de stod inde på kunstkammeret. Der stod de, for så kunne de jo ikke blive stjålet, troede man. For en nat i starten af 1800-tallet, der var der pludselig en, der stak en nøgle ind i nøglehullet. Han lukkede døren op ind til kunstkammeret, og så stjal han guldhornene. Jeg ved, hvem det er, var der en, der sagde. Og så skyndte politiet sig at prøve at fange ham, og det lykkedes også at fange tyven. Men da de havde fanget ham, var det for sent. Da havde han smeltet guldhornene om hjemme i sit køkken til noget andet. Derfor er det kopier, vi har i dag herinde på Nationalmuseet. Tyveriet af guldhornene, ja, det fandt sted nogenlunde samtidig med, at guldalderen startede. Og digteren, som du kan se her, der hedder Ølenslæger, han skrev et meget berømt digt om guldhornene, og han skrev i øvrigt også Danmarks nationalsang, der er et yndigt land. Nu havde Danmark været igennem bombardementer og brande og falit og alt muligt andet forfærdeligt. Og derfor så prøvede man at komme sig. Og i guldalderen, ja, der var der mange, der skabte stor og smuk kunst, som folk kunne glædes over. Der var mange store personligheder i guldalderen. En af dem, det var Grundtvig. Han så sådan her ud, og han gik ind for folkeoplysning. Han fik ideen til højskolen, som du kan se her. Og det, der var vigtigt for Grundtvig, det var det levende ord. Altså, at man sang, og at man læste, og at man fortalte, og at alle kunne være med. Ikke kun de kloge. Er lyset for de lærte blot, skrev Grundtvig. Nej, lyset, altså lærdommen, skulle være for alle. Grundtvig, han er en af de allerstørste personligheder fra guldalderen, og det er derfor, jeg har ham hængende lige herovre på min væg. Grundtvig er den digter, der har skrevet flest salmer til den danske salmebog. 163 salmer har han skrevet til den her salmebog, plus 90 gendigtninger. Så det er jo ret mange. Blandt andet har han skrevet, dejlig er den himmel blå. Historien siger, at han var syg, og efter at have ligget syg i noget tid, så rejste han sig pludselig op og skrev, dejlig er den himmel blå. 19 vers skrev han. I dag synger vi kun de 7 af dem. Han skrev også salmen Kimer i klokker, som du kan se den flotte melodi til her. Malerne i guldalderen, ja, de elskede at male flotte guldaldermalerier som det her. En af malerne hed Eckersberg. Han malede for eksempel landskabet ved Kronborg. Han malede også Nørreport i København. Se, sådan så det ud dengang. Og ligesom mange andre, så tog han til Rom. Det her billede har han malet i Rom, og det forestiller marmortrappen. Billedhuggeren Thorvaldsen, han boede 40 år i Rom. Og en anden, der også tog til Rom, ja, det var H.C. Andersen. Ham kender du garanteret. Han skrev mange berømte eventyr, blandt andet Den Grimme Ælling og Den Lille Pige med Svovlstikkerne og Fyrtøjet og Den Lille Havfrue. Og så elskede han julehjerter. Man siger faktisk, at H.C. Andersen var den første, der nogensinde flettede et julehjerte. Og det gjorde han efter sigende i 1861. Det her, det er ikke det originale H.C. Andersen julehjerte, men det var et ligesom det her, både i gult og i grønt. Og først mange år efter fandt man på at sætte Hank på julehjertet. H.C. Andersen blev verdensberømt, og i dag står der en statue af ham over i New York.
En anden, der også blev verdensberømt, det var H.C. Ørsted. Han var fysiker, altså en, der undersøgte, hvordan ting i verden virker. Han fandt ud af, at en magnet kunne påvirke en sammenrullet kobbertråd, så der kom strøm. Det hed elektromagnetismen. H.C. Ørsted, ja, uden ham, ingen strøm, ingen mobil, ingen iPad, ingen computer, ingen telefon, ingen fjernsyn, ingen ting. Godt, han var der, hvis altså ikke en anden havde opfundet det. En tredje, der også blev verdensberømt, det var Søren Kierkegaard. Han så sådan her ud, og han var filosof, altså en, der tænkte over livet. Livet skal leves forlæns, men forstås baglæns, sagde Søren Kierkegaard. Man skal altså leve nu, men det er først bagefter, man forstår, hvad det egentlig handlede om. Ja, hvis du synes, det er svært at forstå, skal du ikke være ked af det. Det synes de fleste andre også. Der var mange berømte, men som du kan høre, så var de fleste af dem mænd. Der var dog også kvinder, for eksempel hende her, Johanne Louise Heiberg. Hun var en berømt skuespillerinde på Det Kongelige Teater. Og så var der grevinde Danner. Det er hende her. Hun arbejdede på Det Kongelige Teater, og der mødte hun kongen, Frederik den 7. De blev vilde med hinanden og med deres hund. De giftede sig, og selvom han havde været gift et par gange før, ja, så var det først nu med grevinde Danner, han virkelig havde fundet en kvinde, som kunne styre ham, og som han kunne have respekt for. Grevinde Danner blev meget berømt, og hun gav alle sine penge til Dannerhuset, som hjælper piger og kvinder, også i dag. Her kan du se noget andet helt nyt, der kom, og det var et damptog. Før kørte man i hestevogn, men nu begyndte man at køre i damptog. Det var et tog, der var drevet af damp. Og jeg tror nok, vores reporter har fået fat i en meget sjælden gammel film. Jeg er ikke helt sikker på det, men vi prøver lige at stille om til ham. Han har lige fortalt mig, at han er taget afsted over til Vras, som ligger herovre. Så jeg håber, vi kan stille om til Vras nu og se, om vores reporter er på plads. Eventyrdigteren H.C. Andersen blev født i Odense i 1805. Odense, som ligger lige midt i det smukke Danmark. Og tiden fra 1800 til 1850, ja, den bliver tit kaldt guldalderen, for der skete mange gyldne ting. Der blev også opfundet fine ting, blandt andet damptoget. Og Sigurds Danmarks historie er taget til Vras, for det er et af de steder, hvor man kan opleve et rigtigt vaskeægte damptog. Damptog, damptog, kører gennem Danmark i et damptog. Damptog, damptog, kører gennem Danmark i et damptog. Skinner som forbinder hver en by med hver en by. 1800-tallets ny land. Nye tanker, nye håb og næsen helt i sky. Fremtidsdrømme hos den danske mand. Damptog. Kører gennem Danmark i et damptog. Damptog, damptog. Kører gennem Danmark i et damptog. Færgen Caledonia, den sejler ned til Kiel. H.C. Andersen er også med. Sikke mange fremskridt, tænker alle med et smil. Videre om at tog går det afsted. Damptog, damptog, kører gennem Danmark i et damptog. Damptog, damptog. Ja, i dag kan man køre med tog over næsten hele Danmark. Der bliver også bygget nye stationer, og nogle stationer bliver bygget om. Og den allerførste togstrækning, der åbnede i Danmark, ja, den kørte i 1847 fra København til Roskilde. Det var et damptog, og det er lykkedes Sigurds Danmarks historie at komme i besiddelse af en sjælden optagelse med et damptog, hvor selveste Grundtvig og H.C. Andersen og H.C. Ørsted og Øenslæger og Søren Kierkegaard og grevinde Danner og Johan Louise Heiberg kørte med det samme damptog. En meget sjælden film. Se selv. Her er Johanne Louise Heiberg og grevinde Danner. De skal med det nye damptog. Og her er Grundtvig.
og to af hans piger. Goddag! Nå, de skriver og skriver! Ja, ja, jeg er jo eventyr. Jeg er i gang med et eventyr her. Så de er eventyrdigter? Ja, ja. Har I hørt det, piger? H.C. Andersen. Nikolaj Frederik Severin Grundtvig. Ja, og det er mine døtre. Ja, altså, to af dem. Jeg har så mange. Goddag. Goddag. Jeg kan bare ikke finde ud af, om mit eventyr skal hedde den grimme kanin, eller den grimme elefant, eller den grimme ælling. Ja. Oh, hvad siger I, piger? Ælling. Ælling. Ælling er godt. Den grimme ælling. Ja, hvad handler det om? Ja. Goddag. Mit navn er Johanne Louise Heiberg, og undskyld, jeg sådan bryder ind, men jeg vil bare høre, ved de, hvornår damptoget kører? Det er jo den kendte skuespillerinde fra det Kongelige Teater. Ja, de har ret. Vi må jo lade se og komme med tog. Ja. Ja, man kan aldrig vide med sådan noget moderne teknik. Nej. Kom, piger. Ja, kom, Skorpion. Skorpion bor på det moderne damptog. Er de ikke på det andet? Jo. Og så de grundvige. Ja, de piger. Det var de færreste, som havde prøvet at køre med damptog før. Har I set noget lignende? Pas nu på, når I går ombord. Sådan. Sådan, sydlig. Ja, jeg er efter dem. Værsgod. Ja, sådan. Så. Men nu skulle det ske, og alle var spændte på, hvordan det topmoderne damptog var at køre med. Se. Ja, jeg ser der. Ja, sådan. Har I set, piger? Er det ikke fantastisk? Sådan en moderne damptog. Ja, farvel. Ja, der var virkelig gang i den i guldalderen. Johanne Louise Heiberg spillede skuespil på det Kongelige Teater. H.C. Andersen digtede eventyr. Og Grundtvig, ja, han digtede salmer. Og så var der også en digter mere. Han hed Ølenslærer. Åh, ja. De må være Adam Ølenslærer. Jamen goddag. Altså, har Grundtvig fået taget det? Ja. Ja, de kender godt Ølenslærer, ikke? Ja, det er jo ham, der både har skrevet guldhornen og... H.C. Andersen var meget fascineret af Johanne Louise Heiberg fra det Kongelige Teater. Han havde selv drømt om at blive skuespiller, og han gjorde, hvad han kunne for at imponere de unge damer. Hvad siger de? Det ville gøre mig så glad. Jo, men så skulle de måske sørge for, at der kom nogle kvinder i hovedrollerne. God idé, de må være grevinde Danner. Netop. Ja, goddag, fornøjelse. Frederik den 7. og jeg er netop blevet viet i Frederiksborg Slotskirke. Ja, og det er dem, der kæmper for kvinders rettigheder. Netop, ja. Og ja, det vil jeg blive ved med. Jamen, det skal jeg huske i mit politiske arbejde. Ja, Grundtvig blev valgt ind i Folketinget. Og både H.C. Andersen og Ølenslærer skrev skuespil til Johanne Louise Heiberg. Og så var der Søren Kierkegaard. Han sagde mange lange, svære sætninger, som var virkelig svære at forstå. Søren Kierkegaard. H.C. Ørsted. Ah, den berømte opfinder af elektromagnetisme. Hvordan fungerer den? Nå ja, jeg opdagede jo, at hvis du har en rullet ledning og påvirker en magnet, så kan du kreere strøm. Men ja, det var jo 30 år siden, jeg opdagede det, og jeg må nok indrømme, at jeg er en smule mere betaget af dette topmoderne damptog. Passagererne førte lange samtaler på turen, og de var svært imponeret over, hvordan sådan et damptog kunne fungere. Når damptoget sætter i gang, så skal det bruge en del mere damp end normalt, og derfor får du de tunge dampslag, fordi styringen bliver lagt ud. Altså, og når du så skal køre i normalt tempo, så bliver styringen lagt ind igen, og der får du de bitte små fine. Ser man det? Det er interessant. H.C. Ørsted prøvede at forklare Søren Kierkegaard, hvordan damptoget fungerede. Har vi tænkt over, at livet leves forlæns, men forstås baglæns? Ligesom når man kører i et damptog, så kører du fremad, men
Du ved også godt, hvor du kommer fra. Det kan de sige. Jamen, siger de, mennesket har til forskel for dyrene og planterne et selv. En bevidsthed, en ånd. Og denne bevidsthed sætter mennesket i stand til at forholde sig til sig selv. Fungerer det også, når man kører med damptog? Sådan gik det til, at guldalderen futtede afsted derudad. Og du kan se guldaldermalerier og guldalderkunst mange steder. Og både H.C. Andersen og H.C. Ørsted og Søren Kierkegaard blev verdensberømte. Så, nu tror jeg sørme snart, at vi er fremme. Ja, at rejse er at leve. Ja. Jeg skal hjem til min mand. Ægteskabet er en stor lykke. Ja. Gift dem eller lad være. De vil fortryde begge dele. Grundtvig. Husk nu kvindernes rettigheder. Ja, det skal jeg nok. Jeg er netop på vej til møde. Møde? Jeg foretrækker enevælde frem for møder. Ja, og jeg skal nok skrive nogle gode skuespil til dem. Ja. Så lover jeg lidt der. Så ja, det må de endelig gøre. H.C. Andersens eventyr er fantastiske. Ja, det kommer der an på, hvem man spørger. Ja, og skulle du have lyst til at se flere gamle tog, så kan man det mange steder. For eksempel Jernbanemuseet i Odense, eller damptoget mellem Bryrup og Vras. Ja, så er vi der vist. Kom så, piger. Ja, og husk nu alle sammen, det er levende ord, ikke? Ja, er lyset for de lærte blot? Næh, alle har ret til folkeoplysning. Ja, ja, tak for nu. Sådan, piger. Ja, så skal vi have damptoget. Var det ikke fantastisk? Ja, tak for turen. Tak for turen. Fortsat god rejse. Tak. Kan I have det godt? Ja, Grundtvig skulle til møde i Folketinget, for Danmark havde nemlig fået et folketing. Og i 1849 fik Danmark også noget andet, som var helt vildt vigtigt, nemlig grundloven. Her kan du se grundloven. Og i den stod der, at folk måtte stemme på dem, der skulle lede landet, at det, man ejede, skulle man have i fred, at man måtte sige og skrive, hvad man ville, at man måtte mødes med dem, man ville, at den danske kirke nu skulle være, som Luther havde foreslået, og at ingen kunne blive straffet uden først at forsvare sig. Her kan du se det, der hed den grundlovsgivende forsamling. Altså det var dem, som vedtog grundloven. Til sidst blev den nye grundlov underskrevet. Her kan du se et billede af, da Frederik den 7. underskrev grundloven. Det var den 5. juni 1849, og derfor hedder den dag stadigvæk grundlovsdag. Og så kom der forresten også andre nye ting. Der kom hestesporvogne, altså sporvogne trukket af heste. Der kom frimærker, som man satte på breve. Og så kom der postkasser. Og så kom Tivoli. Som det første sted i verden kom der et Tivoli i København i Danmark. Om aftenen var der fyrværkeri, og folk var glade. Nu var guldalderen slut. Nu var der kommet både fyrværkeri og frimærker og julehjerter og alt muligt andet. Sikke meget, der skete i guldalderen. I guldalderen, ja, der skabte man stor kunst, billeder og musik og alt muligt andet for at holde humøret op. Er der noget kunst, der gør dig glad? Og hvorfor tror du egentlig, børn altid tegner smukke huse og flotte blomster? Er det fordi, at tegninger og billeder kan være med til at få os til at føle, at vores liv er godt? Danmark gennem tusind år. Vi kan se hele verden herfra, hvor vi står. Helt fra Kronborg til Gælding og Hammershus. Kan vi mærke historiens vingesus. Danmark gennem tusind år. Du har charme og udsyn og bølgende